navn er Joe, og jeg er systemledelsesspecialist og teamleder. Jeg har tidligere spillet fodbold på høj plan. For at komme igennem dagen, så har jeg brug for min morgenmad, samt en kapsel fra Forebygge.dk. Det er alfa og omega for mig. Før plejer jeg at tage mange forskellige piller, men nu når jeg som en enkelt kapsel, der samler det mest essentielle. Simpel og let at huske. Når dagen for alvor går i gang på arbejdet, kan jeg mærke forskellen. Jeg holder fokus og energien fra morgen til eftermiddag. Fra arbejde til træning. Kroppen er stadig klar. En dag, en kapsel, uanset hvad dagen bringer. Forebygge.dk. Din daglige multivitamin og mineralform.